behøver slet ikke at tage til fjerne himmelstrøg for at få et indblik i andre religioner og andre livssyn. I marts tog ikon på dialogtrip, og formålet med det var at møde forskellige mennesker og forskellige steder, hvor der er forskellige religiøs praksis, og herigennem blive inspireret, udfordret og oplyst om forskellige menneskers tilgang til det at tro og til, hvordan man kan forstå verden. Der er selvfølgelig den personlige gevinst for hver af os 15 deltagere. Vi får sat noget i gang. Det kan man ikke rigtig undgå, når man møder nogen, der er så inspireret. Så kan man ikke rigtig undgå, at det på en eller anden måde smitter af, og man må sådan tage det til sig og tage stilling til det. Og så kan det være, at det påvirker ens åndelighed i et eller andet omfang, i en eller anden retning. Men jeg tror netop, at konceptet om det her med, at det er en dialog road trip, eller sådan, er ret nice, fordi at det giver en mulighed for netop at få en masse indtryk. Eller sådan, ligesom en roadtrip ville gøre, hvis man kører ned igennem Europa, og så kommer man igennem alle de her lande og ser alle de her byer. Og man lærer ikke de her byer at kende, men man får en masse sådan input, som man tager med hjem og siger, men jeg har set det her. Det er meget lettere sådan at sammenligne med hvad jeg selv tænker og tror, end når det bliver trosystem mod trosystem. Hvis jeg snakker faglighed mod faglighed med min studiekammerat, eller hvis jeg snakker kristendom mod islam med en muslim, så bliver det sådan der bliver en distance til, ikke? Jeg taler på vegne af min religion, eller jeg taler på vegne af min faglighed eller andet. Hvor her, der er der ikke noget, der er det min historie, min følelse, min oplevelse af ting, der gælder. Det er også enormt spændende det der med at høre, hvordan folk de er nået til der, hvor de er. Altså det er jo både os internt, der besøger steder, men også dem, vi besøger. Fordi at mange kommer af en sammenhæng, som man sagtens kan relatere sig til. Jeg tror, det handler sådan lidt om at bygge bro over grøfter, eller sådan, sørge for, at grøfter i hvert fald ikke bliver gravet dybere, så man ikke sådan bliver fremmedgjort over for folk, der tænker anderledes.